vi så på fru Jensen, kommer rejsende på sin Puch Minimaxi fra 1986. Og det går da i hvert fald ikke for hurtigt, det kan jeg da godt se. Så, men det siger vi ikke til nogen. Så. Og hun brager simpelthen bare igennem hele trafikken og har overhalet op til flere cyklister. Så man kan høre, så det er jo den kendte Puch-lyd jo. Så nu må vi jo nok hælde åben porten og sige velkommen til. Og hun klarer det jo selv som en ægte motorcyklist. Så alene måden hun laver hjulspind, når hun drøner ind i perlegruset, det er jo virkelig værd at tage med. Så det er utroligt, at den stadigvæk kører, den Maxi der. Men det var kamp, de lavede dengang. Og det var så slut fra Puch Maxi-klubben på Rødbyvej.